Hej så, og velkommen til en ny video, venner. Det er tirsdag, og det er lidt vores legedag, som altid. Og først og fremmest, før videoen som en reelt set går i gang, så vil jeg gerne sige tusind tak til Hobro og til Hobros fans. Jeg var i går inviteret ned til Hobro for at se Hobro mod Lyngby på Storskærm, så det er Storskærms arrangement. Og det var super hyggeligt, og jeg havde en pissefed aften, og det var nice at se nogle af jer. Der ser med herude, så tusind tak til jer for en god aften. Tak fordi jeg måtte komme ned og se kampen sammen med jer. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Et lille indhop, venner. Husk selvfølgelig, at t-shirten, vores Pray to Yemen trøje i samarbejde med Dingo og JK, stadig er til salg inde på First Grade. Der er link nede i bio, så hop ind og støt den gode sag. Den ligger til 299, venner, og 100% af overskud på de her trøjer. De går altså ned til Yemen, hvor der er en kæmpe, kæmpe krise i gang lige nu. Der er ikke så mange, der kender noget til den, og har aldrig hørt om den herhjemme, så gå ind og støtte en god sag, venner. Der er 1-3 dages levering, så I har den altså snart, hvis I vil at købe den. Og så hvis I køber den, så smid den op på story, tag os, og så skal vi selvfølgelig nok dele den. I hvert fald tusind tak skal I have, venner. Fortsæt med videoen. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med videoen, fordi det er... Fordi for et par uger siden, 2 år siden, tror jeg, der lavede Johan en video omkring de dårligste, underligste transfers i Barcelonas historie. Og det virker som om, I rigtig, rigtig gerne vil se en fra United og på mit synspunkt. Så derfor der har jeg fundet et par transfers, som jeg synes har været dårlige med nogle spillere, som har været nogle flops, som transfers, der har været mærkelige. Det er en spiller, som jeg virkelig, virkelig ikke kan lide. Han spiller stadig United nu, i hvert fald på kontrakt i United. Og det er Marcus Rojo. Han kom til United tilbage i 2014. Han blev købt fra Sporting Lissabon, altså samme klub som Cristiano Ronaldo kom fra. Og han blev købt for omegnen af 20 millioner euro. Og den gang der var det altså Louis van Gaal, der var træner. Der har været en del træner efter Sir Alex Ferguson siden, blandt andet van Gaal. Og van Gaal blev simpelthen super forelsket i Marcus Rojo under VM, hvor Argentina altså gik hele vejen til finalen. Desværre vandt de ikke, men de gik altså hele vejen til finalen. Og Marcus Rojo har altså spillet godt ifølge van Gaal, og derfor så hentede han ham altså, ja, klokkeklart. Der var lidt tumult omkring hele den her handel, og Rojo han ville virkelig, virkelig gerne skifte til United. Og han troede simpelthen Sporting med at gå i strække og ikke ville spille og ikke ville træne, før den her transfer ligesom var sket. Men der kom en tidligere United-spiller ind, Verón, som også er argentiner. Argentiner, det ser meget underligt. Og ligesom fortæller ham, at det giver ikke mening der. Det kommer ikke til at hjælpe dig. Tværtimod, så kan det være, at United ikke rigtig gider have dig. Men i hvert fald, så kommer han til klubben. Og siden da, der er det bare været nej. Han har aldrig rigtig fundet det niveau, eller... Måske beholdt det niveau, han havde, men overpræstet til VM. Og han har ikke rigtig sådan kunne finde noget at spille for United. Han har vist aldrig rigtig haft... Han har været skadet hele tiden, og han har aldrig rigtig haft sådan... Været klar 5 kampe i træk for United. Det er bare... Det er ikke gået super godt. Han er blevet lejet ud nu her til argentinsk fodbold, og følge rygterne, så har han ikke lyst til at komme tilbage, og United er klar til at sælge ham. Så... Ja, farvel og tak. Han har lavet dumme transfers, han har reddet os en kamp eller to, men han er aldrig rigtig sådan slået igennem. Og det var meningen, at han skulle være sådan den nye forsvarsgeneral før Maguire, men er aldrig rigtig blevet det og har skadet og ikke spillet godt nok. Og den næste, du nævnte ham før, det er nemlig Verón. Juan Sebastian Verón. Han kom til United i 2001 for 42,6 millioner euro, plus minus. Som på daværende tidspunkt var et af de dyreste transfers, der var lavet i Premier League. Så der var altså rigeligt pres på ham. Men han fandt aldrig rigtig niveauet. Han kunne aldrig rigtig sådan helt vende sig til fysikken. Han havde ikke helt hurtigheden, eller kunne følge med i hastigheden til engelsk fodbold. Og specielt det der med fysikken, det var en af de ting, som han laggede meget på. For dengang, og før i tiden også, der var engelsk fodbold og britisk fodbold, altså det var en kampsport, det var en mandesport, det var ikke sådan noget fimsebold, men det var altså, der gik man ind i en tackling, når man gik ind i en tackling, og det kunne han aldrig rigtig helt sådan følge med i. Han blev solgt til Chelsea, og der kunne han heller ikke rigtig finde det her niveau, så jeg ved ikke, om jeg vil kalde det ham et kæmpe flop. Han er nok en af de dårligste signings United har lavet, fordi vi gav så mange penge for ham, dengang i hvert fald.
Men jeg ved ikke, om jeg vil kalde ham for et kæmpe flop. Der kommer andre på listen, som jeg synes er meget større flop. Men det kan jeg glæde jer til. Husk selvfølgelig, venner, hvis I kan lide den her video, hvis I kan lide alt andet content, vi laver her inde på kanalen, så husk at give videoen et like, og hvis I allerede gør det, så subscribe. Vi er ved at være vanvittigt tæt på de 30.000, og det er et kæmpe mål for os, det er at nå 30.000. Så hvis ikke du gør det, så subscribe lige. Hvis du har en ven eller en veninde, som ikke subscriber, men godt kan lide fodbold, så fortæl den lige om kanalen. Det vil gøre skide glade, venner. Og jeg skal bare gå videre med næste. Så til en af de helt store, det er nemlig Angel Di Maria. Han blev tilbage i 14 købt af United fra Real Madrid for intet mindre end 75 millioner euro. Det er altså boksen for en fodboldspiller, og det var det også stadig dengang. Han kom fra Real Madrid, som lige havde vundet Champions League og lige vundet den spanske liga, eller ikke Liga Cup, selvfølgelig Liga Cup. Og han var bang for the buck. Han var verdensklasse. Han var virkelig, virkelig god på kanten. Han spillede passet perfekt ind i Real Madrid, der på det tidspunkt spillede 4-3-3 og spillede med deciderede kanter. Og med far for at gentage mig selv, Louis van Gaal blev forelsket i den her spiller og hentede ham altså til United for rigtig, rigtig mange penge. På det tidspunkt spillede van Gaal og United spillede altså en diamant, det vil sige 4-1-2-1-2. Det vil sige uden kanter. Man spillede meget centralt. To angriber, en offensiv midt, to centrale midt, så en defensiv midt. Og Di Maria, han er en kant. Han er en fløjspiller, og derfor så passer han altså overhovedet ikke ind i United system. Han har senere været ude at sige, at han de steder havde United og fortrød hans United-tid. Og det tror jeg egentlig også er rigtigt nok. Han kunne aldrig helt sådan komme overens med Louis van Gaal, og han sagde, at han har været udtalt, at lide i England, det er virkelig svært og anderledes, specielt for en gut, som kom fra Sydamerika. For nogen, der kan de nemt finde sig til rette, for andre så, eller for de fleste, så kan de altså slet ikke finde sig til rette. Og han havde rigtig, rigtig svært ved det. Hans familie var ikke glad, hans datter havde det ikke sådan super godt, så derfor så skulle han videre. Og han blev solgt til PSG, og han har selv udtalt senere hen, at PSG var det perfekte skifte for ham. Og jeg tror reelt set også, at det var det perfekte. Det er en af de spillere, som ærger mig rigtig meget, ikke er blevet rigtig gode. Han blev købt ind til at være en kæmpe galaktiko, men aldrig rigtig blevet det i United, efter han kom fra Real. Men han er blevet det. Han var det i Real, han var i hvert fald en stor galaktiko, og han har også været det i PSG. Godt nok har han hele tiden lige været overgået en lille smule, men han er altså et kæmpe, kæmpe navn. Endnu en transfer, der er lavet af Louis van Gaal, det er Memphis Depay, som blev købt fra PSV. Dengang. Og det er igen en spiller, der var kæmpe forventninger til. Mange af de spillere her, det er spillere, der har været kæmpe forventninger til. Nogle, som man dengang sagde, det er nogle kæmpe scoops der med, og de kan gå ind og blive boksen der. Men aldrig rigtig er blevet det, fordi Memphis Depay fik aldrig rigtig chancen i United. Han fik han havde et par gode kampe under Louis van Gaal, og blev aldrig rigtig sådan, fik aldrig rigtig lov til det under Mourinho. Jeg tror aldrig rigtig han fik en startplads i under Mourinho. Han fik måske kun sådan 20-30 minutter, virkelig ikke særlig meget under Mourinho. Så derfor efter halvandet år, der blev han altså solgt videre for ikke særlig meget. Men ifølge rygterne, og jeg mener også, at Lyons præsident og træner vil udtale det her, at United har en tilbagekøbsklausul i den kontrakt. Så det er spændende at se, om Memphis Depay han nogensinde kommer tilbage til United. Han har niveauet til det, men spørgsmålet er, hvor meget de skal betale, og hvordan den her klausul, den sådan reelt set går ud på. I hvert fald, så er det her også en af de transfers, jeg er virkelig øver over. Jeg kunne rigtig godt lide ham, dengang han kom fra PSV til United. Og jeg kunne også godt lide den måde, han var i United på. Han fik bare ikke helt den tillid, som man måske skulle have haft. Og det er svært at få tillid i United, desværre. Så når vi nok til den mest underlige transfer, den mest mærkelige transfer, jeg nogensinde har hørt om. Det er en gut, som hedder Bebe. Han bliver i hvert fald kaldt Bebe. Bebe er portugisisk og betyder baby, og det er i princippet pisse ligegyldigt. Men den 11. august 2010, der er offentliggjort, at Manchester United simpelthen ikke har købt ham der Bebe. Og det er egentlig ikke fordi, at summerne i den her transfer er sådan vanvittigt høje. Det er vist omkring 9 millioner euro. Mellem 7 og 9 millioner euro, som han blev købt for. Men der var også super meget underligt i den her, fordi på det der tidspunkt, der var det altså Sir Alex Ferguson, der var manager. Og Sir Alex Ferguson har senere udtalt, at han er den eneste spiller, som han har købt
i United, uden at have set ham spille. Det vil sige, han har hverken set ham i virkeligheden, eller han har aldrig set ham på video. Og det var simpelthen på en anbefaling. Hvor anbefalingen kommer fra, er en lille smule uvist, men det her, det er en super spændende historie. Fordi Beppe, han har haft det rigtig, rigtig svært hen før han blev professionel fodboldspiller, og i princippet også de første mange år af hans fodboldkarriere. Han havde en agent, der hed Gonzalo Reis, som hjalp ham til hans første professionel fodboldkontrakt, efter han havde spillet amatørfodbold i lang tid. Han blev signet med en portugisisk klub, der lå i den tredje bedste række, men på grund af en masse økonomiske problemer, så fik han aldrig rigtig løn. Og efter et års tid, der blev han sådan løsredet igen på grund af hans agent. Hans agent var super, super nice. Ja, det gik aldrig rigtig helt med Beppe i det her fodbold. Og han boede også på herberg i lang tid og var reelt set hjemløs, fordi han ikke fik sin løn. Det synes ham, at agenten simpelthen var sådan lidt... Altså, jeg tror for meget på den her spiller. Så han hævde simpelthen Beppe ind under sine vinger og ind i sit hus. Efter en succesfuld prøvetræning i Victor Gumares, der skrev han som 20-årig under på en 3-årig lejeaftale. Det gjorde han tilbage i 2010. Han fik en friklubsklausul på 3 millioner euro, men på grund af et par gode præstationer i nogle venskabskampe, så blev han altså hævet til mellem 7 og 9 millioner euro, altså det beløb, som United har givet for ham. Men efter et lille stykke tid, så han boede altså hjemme hos sin agent, så stoppede han med at komme derhjemme, og han fyrede simpelthen sin agent, som havde hjulpet ham så meget og taget ham ind under sit eget hus. Og to dage efter, der var han altså United-spiller. Han havde fået en ny agent, der hed Jorge Mendes, og det var altså sigende ham, der havde fået ham ind i United. Det der så er underligt, fordi det lyder reelt set ikke sådan super underligt. Det er bare en lidt sådan cheesy historie om en mand, som har fået hjælp af en anden, og så ligesom har fået et bedre tilbud-agtigt, og kunne se, at han kunne komme videre i systemet. Det der så er underligt, det er, at han fik debut i United, og 6 måneder efter, så kunne Sir Alex Ferguson i resten af United-staben så godt se, at han var ikke god nok til United. Han havde faktisk slet ikke niveau til at spille i Premier League. Så derfor blev han lejet ud. Så senere kom det frem, at det portugisiske bagmandspoliti, altså politiet, som sådan undersøger hvidvaskningssager og underlige sager og mysterier og sådan nogle ting, de er gået efter Beppe og hans agent. Og det er simpelthen fordi hans tidligere agent, Ruiz, han havde meldt Beppe og agenten til FIFA, fordi han mente, der var noget sådan... Nogle underlige ting omkring det her, at to dage efter han var blevet fyret for en ny agent, så var han altså spiller i United. Og det er stadig et mysterie omkring, hvem der anbefalede Sir Alex Ferguson Beppe, fordi han har som sagt aldrig set ham spille, eller hverken på video eller i virkeligheden. Og Sir Alex Ferguson har sagt i et interview, at det var en tidligere assistenttræner, som også var landsholdstræner for Argentina. Han har sagt, at det ikke var ham, og der har været nogle rygter omkring, at det var Mourinho, som på daværende tidspunkt var træner i Real Madrid, der har startet nogle fake rygter omkring den her spiller. Han var fra Portugal, det var agenten også, det var spilleren også, og så Beppe. Så der går en masse konspirationsteorier omkring, at ham og Mendes har fået hjælp, bestukket Mourinho til at kunne få Beppe til United, så ham og agenten kunne få en masse penge ud af det, der er så snakker om. At han har fået mellem 2 og 6 millioner kroner ud af den her transfer. Så der er super meget sådan forvirring omkring alt det her. Politiet er indblandet. Der er aldrig nogen, der er blevet dømt. Hverken Beppe, hans agent eller nogen andre. United har ikke haft noget at skjule, så de har selvfølgelig hjulpet med det her. Og i 2014, to år efter han altså kom til United, der blev han solgt til Benfica for 2 millioner kroner, eller 2 millioner euro, og han nåede altså ved udlandet til Besiktas, Rio Ave og Paco de Ferreira. Så han nåede altså aldrig rigtigt at få sådan helt gennembrud i United. Og det her kunne det er en af de mest mærkelige transfers, jeg nogensinde har hørt om. Vi har hørt om nogle andre, i blandt andet i Danmark og Viborg. Men det her, det er altså en af de mere mærkelige. Jeg har ingen idé om, hvor lang videoen er, men det her er i hvert fald den sidste, jeg har tænkt mig at gå i dybden med. Og det er nok det største flop, sådan som... Det største flop i min mening, og det er Alexis Sanchez. Han var en kæmpe kæl i Arsenal, og han spillede super, super godt. Dengang var der snak om, at det var en god transfer.
Hans transferværdi var dobbelt så høj som det United de skulle give, dog så fik han en kæmpe mæssig løn. Han var altså den dyreste betalende fodboldspiller i lønkroner i Premier League. Og det er sådan aldrig rigtig blevet til noget. Han blev ved med at være skadet, og efter 45 kampe og 2781 minutter, altså gennemsnit på 61 minutter per kamp, er det kun blevet til 4 mål og 9 assist i United-trøjen. Han har aldrig rigtig slået igennem. Han var skadet hele tiden, faldt aldrig rigtig niveauet i Arsenal. Han er efterfølgende blevet lejet ud til Inter, hvor han efter sin skulle gøre det ret godt. Jeg ser ikke så meget italiensk fodbold, men han skulle gøre det ret godt dernede. Og de betaler stadig en fjerdedel af hans løn. Det vil sige, United betaler omkring 7 millioner pund om året til Alexis Sanchez, men han er på leje i Inter. Og heldigvis, ifølge rygterne, så går der rygter om, at Inter de vil købe Alexis Sanchez permanent. Jeg håber det rigtig meget. Jeg er ikke super vild med ham, og har ikke rigtig været det siden Arsenal. Så for min skyld må Inter med glæde til ham. Til gengæld, venner, så var det alt for den her video. Hvis I synes, jeg har glemt nogen, I har nogle andre transfer, som United har lavet, så skriv ned i kommentarfeltet. Transfer, som har været underlige, som har været flops, der er helt sikkert nogen, jeg har glemt. Men i hvert fald, tusind tak, hvis I er med. Like, subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Og så ses vi altså på torsdag til transfer torsdag. Vi ses, venner. Kan I hygge jer?